FabLab at School er en måde at tænke og handle på. Så når vi arbejder med design thinking, så gør vi det for at skabe et fælles sprog, der sætter os i stand til at forholde os kritisk til vores analog og digitale omverden. Vi ønsker, at eleverne bliver vedholdende, kreative medskabere af deres samfund, og vi ønsker at bytte nogle af skolens normale som omopgaver ud med reelle, virkelighedsnære, fagligt funderede designopgaver. For at eleverne kan designe til omverdenen, undersøger de virkeligheden. Strukturerede feltundersøgelser i form af interviews, observationer, spørgeskemaer, kritiske studier af historiske kilder og kilder på nettet og faglitteratur struktureres og konceptualiseres og danner grundlag for idégenereringen. Med struktureret idégenerering kombinerer vi børnenes frie leg og kreativ opfindsomhed med strukturerede arbejdsmetoder. På den her måde bliver børnene i stand til at fastholde det, de har lært i deres feltstudie og videreudvikle på deres kreative idéer. Digital teknologisk modelforståelse skaber en eksemplarisk kritisk forståelse for teknologiers opbygning, muligheder og begrænsninger og sætter eleverne i stand til at implementere relevant teknologi til deres designs. Eleverne bevæger sig løbende fra idégenereringsfasen til fabrikationsfasen tilbage igen. Redesigner skitser grundlæggende idéer for igen at redesigne deres prototyper. I refleksionsfasen argumenterer eleverne for deres design ud fra den viden, de har opnået i løbet af processen. Alle deres valg og beslutninger er truffet på baggrund af et formål. På den måde træner de deres dømmekraft. Det er også det, vi kalder design judgment. Vi ønsker at styrke elevernes selvmotivation og vedholdenhed, når opgaverne bliver komplicerede eller ligefrem uløselige. Hej og velkommen til Make Sun King. Når eleverne får erfaringer for, at de er i stand til at løse virkelighedsnære opgaver, øges deres tro på og forventninger til sig selv. Deres self-efficacy eller mestringsforventninger øges. Eleverne får en dybere forståelse for deres egen proces, hvilket er med til at give dem et grundlæggende syn på, at fejle også er en måde at lære på.